Velkommen til Havens Weekend. Vi håber med det her vejr, de lover her i Danmark i hvert fald, at vi alle sammen får en rigtig god havens dag. Vi har åbent hus i morgen lørdag, og vi håber, at rigtig mange vil kigge ind. Selvfølgelig har vi ikke noget salg til private den weekend her, og heller ikke andre weekender. Men vi håber, at alle har lyst til at komme og få en god historie omkring vores produktion af de her mange forskellige varer, vi går og roder med. I denne her uge har vi valgt at vise nogle forskellige buske blandt andet, og her er det Fuchsia Rigatoni og Fuchsia Miss Popple, og de er begge to 5 liters potter. Flotte, friske planter. Her er det Catalpa Eubescens Purpurea i en 5 liter, og her er det Cleodendron fra GSI. Forædlingen af buske er fantastisk. Der kommer hele tiden nye sorter på markedet, og her er det nogle forholdsvis nye sorter i Magical-serien, og det her er det Magical Galaxy. Snebær, Symphocarpus Magical Galaxy og Magical Sweet. Og det er, så man kan se, mere kompakte typer end de gammeldags typer, og betydeligt mere rigt blomsterne og rigt bærende. Det står her med her i venstre hånd, det er Malus Freja, og som man kan se, meget smukke blade. Og det er jo en sort, der er forædlet af Bønsdorfs Planteskole tilbage i 90'erne. Meget smukt busk og et lille træ. Og her er det Physocarpus Tiny Wine. En lækker, rigtig kompakt Physocarpus. Smukke blade. Efterårets buske er nok en af de bedste her. Det er Chiropteris, og det er sorten Dark Knight i en 3,5 liters potte med begyndende blomst. Og her er det Calicarpa Profusion. Som man kan se, så er bærene ved at blive farvet. Så med masser af bær på i Calicarpaen. Og det er en 5 liters. Start af den her uge, der har vi valgt at vise, her er det Brunnerud Jack Frost, og det er en 3 liters potte. Den næste, det er også en Jack Frost, det er en standard stavle, 11 cm. Så er det Thalictrum Splendidi White, og det er en Coreopsis grandiflora Sunfire. Og så har vi to sedumtyper, her er det Autumn Joy, og her er det Herbstfreude, og de er begge to i 13 cm. Af frugtbuske kan jeg nævne i den her uge, der er det Rubus Ruby Beauty, som er den her nye kompakte krukkerhindbær, og gøjbær. Her er det Lycium Sweet Lifeberry, og som man kan se, så er der både bær på og blomster. En yndig lille bus, som kan bruges i nyttehaven. Her er det Brumbær Black Satin, og det er en 5 liter med 3 stokke. Vi har desværre ikke espalier på dem i øjeblikket, da vi har problemer med at fremtrylle espalier fra producenterne i Kina. Jeg ved ikke, om de har sovet i timen eller hvad, men espalier har vi i hvert fald ikke fået frem i år. Lidt ærgerligt, men vi synes alligevel, det er en pæn plante. Og her er det solbær Titania. Her er det blåbær i 5 liter, og som man kan se, så er det en meget kraftig en af slagsen. Det er en Vaccinium Goldtraube. Og vi har også andre sorter på listen. Jeg håber meget, I får en rigtig god weekend med travlhed og glade kunder i butikkerne. Her der holder vi åbent hus i morgen, hvor jeres kunder kan komme og besøge os. I er selvfølgelig også selv velkomne, men jeg håber ikke, I har tid til at komme og få en rundvisning. Så vi ses i næste uge.